Det hele skal nemlig nok blive okay igen. Og nu er det snart slut med at kigge på mit ansigt. Det har I gjort nok nu. I har fået meget. Men I har fået lige som I har fortjent. For I blev hjemme, og I gjorde det sammen med mig og en masse enormt inspirerende forfattere, kunstnere, musikere, artister. Og jeg er simpelthen så glad for, at I alle sammen har set med. Jeg kan ikke takke jer nok. Jeg synes, det er fantastisk at kunne producere noget. Noget indhold, som hverken skal tjene penge, eller som skal noget som helst andet end at videregive. Fantastisk viden, værktøjer og redskaber. Og til evig tid kan I finde alle de her snakke her på min Instagram-profil. Jeg lover, jeg sletter det aldrig nogensinde. Det her det er et virtuelt klassevers. Man rækker hånden op ved at skrive en kommentar hernede i feltet, og det skal jeg så bare gøre. Der er blevet efterspurgt, at vi skulle have en snak om filmen. Jeg er filminstruktør, jeg hedder Jonas Risvi, og jeg har prøvet at drysse lidt filmtips ind her og der, men jeg har lyttet til jeres, opfordringer, og i stedet for at lade mig selv være i front, så har jeg altså i dag inviteret min største helt i dansk film, og det er jeg ikke bleg for at sige. Vi skal være gode til at sende roser til hinanden, og det skal vi især i de her tider, hvor vi alle sammen er en lille smule alene. Vi skal have Hella Joof med her til aften, og inden vi sådan lukker af her til aften for hele det her projekt, så vil jeg gerne sige til alle jer unge, at hvis I synes, det her det var fedt, og hvis I kunne lide de her små lektioner, så vær søde, når I vågner op i morgen, eller når I får tid, og skriv en besked til mig og fortæl mig, hvad I har fået ud af det. Jeg skal bruge det til at finde ud af, hvad vores næste projekt skal være, og hvad vi skal finde på i fremtiden. Bare fordi vi slutter i aften, så betyder det jo ikke, at vi slutter for altid. Og det ser ud til, at vi bliver indendør lidt endnu. Og det skal I love at gøre. Det kan sgu ikke passe, at politiet de skal ud og give bøder nu til folk, der ikke kan finde ud af at opholde sig i små grupper. Isoler med jeres nærmeste. Bliv hjemme. Brug tiden konstruktivt. Det er det, som jeg gør, og det er det, som Hella Joof gør. Og hun har valgt at være med mig, når vi gør det. Og så vender jeg det her kamera om. Og så skal I bare læne jer tilbage. Og så skal I tage nogle noter og nyde alt det her. Hej Hella. Hej. Det lykkedes. Det lykkedes jo. Ej, det er fantastisk. Jeg er helt oppe at køre. Jamen, og nu skal jeg prøve at introducere dig lidt til formatet, for jeg havde faktisk også lidt svært ved det. Alle hjerterne herude, der popper op, det er hver eneste gang, du siger noget, som folk synes er fedt. Se, nu kan du se, nu kommer de. Det betyder, at folk de lytter med. Jamen, det er jo skønt. Nej, hvor er det tak, fint. Tak, fordi du havde lyst til at være med. Jamen, selvfølgelig. Jeg vil gerne starte et sted, Hella, fordi ja. Det er en lidt sjov måde, vi tog i mødes på nu jo, fordi at vi har mødtes en gang før, og det var da jeg vandt den her i efteråret til Echo Shortlist Awards. Der vandt jeg en publikumspris for min en lille kortfilm, der hedder Asia for William Alphonsvind, og du kom og overrakte den her, og jeg kan huske, fra at du trådte ind på scenen og sagde, at det var dig, der skulle nominere den, der huskede jeg ikke mere næsten derfra, fordi du er i sandhed en af dem, jeg har fulgt allermest og set allermest op til som instruktør her i Danmark. Og derfor er jeg også meget beæret over, at du vil være med her til aften. Naturligvis vil jeg det. Så velkommen indenfor. Vi skal snakke tak. Om alle mulige ting. Og allerførst synes jeg, det kunne være skide sjovt at høre, dengang, at du var 15 eller 14 eller 16 år gammel, dengang du var ung, hvad skete der i dit liv der? Hvad skete der? Jeg var meget forvirret. Tænker jeg. Jeg troede, jeg skulle være, da jeg var 15, og det vil jeg være godt indrømme, og jeg siger det med skam, der pjekkede jeg virkelig meget. Og jeg tror, jeg har gået i 9. klasse, og jeg var ikke særlig god til at gå i skole, og jeg var meget hjemme og sov, og jeg havde sådan noget med, jeg gad ikke at lære tysk, fordi hvad skulle jeg bruge det til? Jeg ville ikke lære matematik, for hvad skulle jeg bruge det? Og det er en af de ting, jeg ærger mig mest over i dag, det er, og nu ved jeg godt, det lyder som sådan en, husk, I skal vaske hænder, og husk, I skal passe jeres lektier. Men jeg ærger mig faktisk over, at jeg ikke tog det lidt mere alvorligt. Jeg var sådan ikke særlig motiveret. Jeg var meget skolesræt. Så da jeg var 15, der ville jeg ikke rigtig noget. Altså, jeg skulle i gymnasiet. Og så det kom jeg vist også, jeg gik på det fri gymnasium i meget kort tid. Fordi vi skulle selv, vi havde sådan en protokol,
Men vi skulle selv udfylde, om man havde været der. Der var ikke så meget disciplin, og det kunne jeg ikke administrere. Så gik jeg ud, og så arbejdede jeg nogle år, og så gik jeg på studenterkursus. Og så blev jeg student. Så blev jeg klassisksproglig student med latin og græsk. Fordi så kunne jeg lige så godt bare fyre den af, ikke? Og så troede jeg, at jeg skulle være læge. Nå. Ja. For det ville min mor gerne have. Og så troede jeg også på et tidspunkt, at jeg skulle være høretalepædagog. Og så undersøgte jeg, men så var der kun optag hvert andet år. Og der havde lige været optag, og så tænkte jeg, hvad skulle jeg så? Og så blev jeg spurgt af Buster Larsen, altså grisehandleren fra Matador, om jeg ville være med i en forestilling, hvor jeg skulle spille Josephine Baker. Hvor ser Buster Larsen dig henne? Jamen, jeg var venner med hans datter, så han havde set mig hjemme i køkken. Og så spurgte han, om jeg ville være med i den forestilling. Og så skulle jeg danse med bananskørt og bare bryster. Og det er altså mange år siden, ikke? Men det var stadigvæk lidt... og det gjorde jeg så. Altså, jeg var med i den der revy, hvor jeg var Josephine Baker. Og så tænkte jeg, så må jeg hellere... prøv at søge ind på skuespillerskolen. Så Buster Larsen, han opdager sin datters veninde i sit køkken og spørger, om du vil danse i bananskørter og bare bryster. Ja, det lyder... Det var ikke gået i dag, vel? Nej. Det var ikke gået i dag. Nå, men så... Ja, det er sgu en ret god historie, kan jeg godt selv høre. Og så kom jeg ind på skuespillerskolen i Odense. Ja. I 1986. Det var før nogen blev født. Ja. Og der gik jeg så i 4 år. Og så kom jeg ud, og så... Ja, så lavede jeg en masse forskellige ting. Hvad opdagede du der, da du gik på skuespillerskolen? Var det der, du fandt ud af, at det her, det kunne sgu godt være det, jeg skulle lave? Altså, jeg tror faktisk, at jeg opdagede, at det, der var det bedste ved at komme ind på skuespillerskolen, det var, at man havde 4 år til at dumme sig, uden at det rigtig galt. Så jeg var rigtig glad for det, og jeg fik også et barn, mens jeg gik på skuespillerskolen og sådan noget. Jeg synes, det var rigtig dejligt, det der med, at man kunne få lov til at strække lidt ud, og man improviserer meget og opfinder selv, jeg ved godt, hvad man gør, altså opfinder selv små historier, og laver teater og løber rundt med nogle, altså det var i 80'erne, så vi havde soldaterstøvler og en læderjakke og et balletskørt, fordi det var sådan meget edgy dengang, ikke? Ja. Spillede med Strindberg, og altså da jeg kom ud, så jeg tror lidt, jeg havde det sådan her, da jeg kom ud, så tænkte jeg, så skal jeg ind på Det Kongelige Teater, stå i en stor strutkjole og spille Molière og sådan noget. Det kom aldrig rigtigt til at ske. Men så kom jeg til at lave børnefjernsyn sammen med Peter Frödin. Ja. Det var en stor... Det var en meget stor lykke. Og så da jeg havde været skuespiller sådan, i måske 10 år, så begyndte jeg at stramme lidt over skuldrene. Og så var det, at jeg kom til at instruere. Og det var lidt en tilfældighed. Altså, hvis vi tror på tilfældigheder. Ja. Men det var fordi, vi havde lavet Det Brune Punktum, og så var der en filmproducent, der hed Thomas Gammeltoft, som kontaktede mig og spurgte, om jeg ville skrive et manuskript til en idé, han havde om 2 fyre, der blev, som var kærester, og så blev den ene forelsket en pige. Ja. Og så sagde jeg, på det tidspunkt havde det sådan, der skal ske noget. Jeg kan ikke sådan gå rundt og være skuespiller resten af mit liv, så bliver jeg helt gakkelak, ikke? Ja. Ikke fordi der er noget galt med det, men det passede bare ikke til mit temperament. Og så råbte jeg ja, og det er faktisk en ting, jeg lige vil sige til, hvis der sidder nogen og ser med, nogle unge mennesker, det er, at når der er nogen, der spørger, om man tør et eller andet, som ikke er, skal vi kravle rundt på et stillads, når vi har taget stoffer, så skal man bare råbe nej. Men hvis der er nogen, der spørger om et eller andet, hvor man kan mærke, at det kilder indeni, og man alligevel tænker, det tør jeg ikke, fordi det har jeg jo ikke prøvet før. Så skal man bare køre en pipi, ikke? Altså, der hedder, det har jeg ikke prøvet før, så det kan jeg sikkert godt. Og så skal man bare råbe et højt ja, og så fanger bordet. Opsøger du stadig det i dag? Ja. For eksempel, når du spørger, om jeg vil sidde og lave live-video, hvor jeg tænker, det kan jeg garanteret ikke finde ud af, fordi jeg har pølsefingre og sådan noget med... min telefon, jeg bruger den mest til at, altså, jeg sender jo stadigvæk et helt gammeldags sms'er, du ved, hvordan går med smiley, hvad så smiley og sådan noget. Yeah. Helt gammelt, ikke? Så tænkte jeg, du kunne også godt huske, jeg var lidt lang tid til at svare, da du spurgte mig. Du sendte mig en mail. Jo, men det er også, fordi jeg er meget hurtig til så. Altså, jeg synes ikke, du var langsommere end andre. Nå, okay. Nej. Men det var også, fordi jeg blev tænkt, jamen, det ved jeg jo ikke. Og så tænkte jeg, det må vi hellere sige ja til. Nå, men i virkeligheden, man skal jo bare, altså, man skal sige ja. Man skal sige ja. Man skal sige ja, når der er noget, der kilder. Hvilken eller heller, ikke alt, der kilder, skal man sige ja til. Nej, du ved, hvad jeg mener. Ja, jeg ved godt, hvad du mener. Ja, du ved. Og folk er med derude. Men jeg tror, altså...
Når man tænker på dig, så tænker altså jeg tænker også på en kunstner, som i virkeligheden kan fortælle historier på enormt mange forskellige planer. Du nævnte selv lige før, altså både som skuespiller, men du er også musikalsk engageret, og du instruerer også film i dag og skriver. Og hvilke nogle elementer i dit liv tror du har gjort, at du er blevet til den Hella, som vi alle sammen kender også som en offentlig person? Jeg ved godt, det er et svært spørgsmål. Ja, nej, men det er et godt spørgsmål. Jeg tror, at når nu kommer min hund og lægger sig her. Jeg tror, at, at fordi da jeg var barn, der havde jeg sådan en fornemmelse af, at jeg havde et radarsystem, og jeg havde en masse tanker. Og jeg følte tit, altså jeg er jo vokset op i 60'erne, min barndom var i 60'erne, og jeg følte tit, at når jeg spurgte min mor eller nogle andre voksne om et eller andet, eller jeg havde lavet en eller anden observation, som jeg selv kunne mærke var rigtig, så fik jeg tit at vide, at nej, det er sikkert noget pjat, eller nej, det har han da ikke, nej, hun var da ikke spor ked af det, jeg kunne se, hun var ked af det, eller jeg kunne se, at der var dårlig stemning, eller jeg har også altid haft det sådan, både da jeg var barn, og også har det stadigvæk sådan, at jeg kan sådan meget tydeligt mærke, hvordan andre mennesker har det, når jeg kommer ind i et rum. Og så havde jeg tit opdaget noget, som de ikke selv havde opdaget endnu. Det kan jo godt være et problem, når man er barn, det kan også være et problem, når man er voksen, men det kan også være en gave. Så det gælder om, hvis man har sådan nogle ekstra, sådan et ekstra sanseapparat, at man ligesom får det brugt til noget, så man ikke bare bliver skør og sidder en svamp over i hjørnet, hvor man kan mærke hele klasselokalet. Så jeg tror, jeg har sådan haft en masse tanker og historier inde i hovedet, da jeg var barn, som jeg sådan ligesom, de stasede nærmest op inde i mig. Og så lige så snart jeg havde mulighed for det, allerede sådan i folkeskolen begyndte vi at lave sådan noget teater, og jeg begyndte at lave sådan nogle små, du ved, det, sådan, ja, det ved du ikke, men altså, vi lavede sådan små kassettebånd, hvor vi lavede små historier og sketches og sådan noget. Det der med at prøve at få det lavet om til historier, så det ikke bliver til gagag inde i hovedet, ikke? Ja. Sådan tror jeg stadigvæk lidt, jeg har det, at jeg nogle gange så vågner jeg også om natten, og så skal jeg ned og skrive. Lidt ligesom hvis man skal tisse. Altså, så skal jeg skrive, fordi så står der bare en masse ord i kø inde i mit hoved. Og så skal jeg sådan skrive. Og nogle gange så går jeg lidt rundt og tænker, ej, jeg venter lige lidt. Jeg venter lige nogle dage. Fordi så kan det sådan rigtig blive til sådan en marketerning. Og så sætter jeg mig ned og skriver. Men det er noget, der skal ud. Og nogle gange så har jeg også en fornemmelse. Det er, når jeg er allergladest for at skrive et eller andet. Eller, du ved du også selv, når du er instruktør. At nogle gange så kommer det bare nærmest ud af ens mund, eller ud af ens fingre, eller du står sammen med nogle skuespillere, og det hele det sådan... Det sådan materialiserer sig og bliver til, mens vi laver det. Så det er ikke noget, du har tænkt egentlig. Det sker bare. Altså, det er noget, vi skaber samtidig med, at det sker. Det er jo noget, det allermest vidunderlige. Ja. Når der er sådan et flow i tingene. Så det tror jeg er sådan lidt afhængig af, det der med, at der er noget, der... Og jeg synes især, det der med at skabe sammen med andre. Det er jo for eksempel det dejlige ved at være instruktør. Det er, hvis man kan tage... sin instruktørkasket, egentlig tage den af og sige, nu er vi her sammen. Jeg har nogle idéer. Jeg ved godt, hvordan det ser ud inde i mit hoved, men så er der en skuespiller, der lige pludselig gør et eller andet, eller rejser sig på et tidspunkt, og går hen og tager en tår vand, og står og siger den replik med ryggen til hende, som han er forelsket i, og det havde jeg slet ikke planlagt, men lige pludselig bliver det meget mere spændende og dynamisk, og mere erotisk, eller mere voldsomt. Og det var noget, vi ikke havde planlagt. Altså det der med, at der skal være plads til miraklerne. Ja. Eller der skal være plads til dyret, eller hvad vi kalder det. Eller Gud, eller hvad vi nu kalder det. Ikke? Ja. Det synes jeg er, det er det mest vidunderlige, det er, når det der sker. At det blev bedre, end vi nogensinde havde troet. Fordi jeg kom med noget, og du kom med noget. Og så kaster vi ned en gryde og rør. Og så er der lige pludselig en, der kommer og hælder noget tryllestøv ned i. Eller der er en, der har glemt sin replik, som gør, at der kommer en mærkelig pause. Og så blev den her scene lige pludselig 70% bedre. Og det var der ingen af os, der vidste, hvor det kom fra. Det synes jeg er det allerbedste, vi har arbejdet med, sådan, med noget kreativt. Ja. Og her til alle, der først lige er tunet ind nu. Mit navn, det er Jonas Riese, og jeg er filminstruktør. Og jeg har sat mig selv over for Hella Joop, som også er filminstruktør med meget andet. Så for første gang i den her uge har jeg fået en lektion foran mig, som jeg virkelig har glædet mig til, hvor jeg føler, det er mig, der er i træning og næsten på tidsskole noter. Og vi taler jo om at bruge den her tid i den her lockdown på noget kreativt og noget konstruktivt, og det er især til alle jer unge derude. Bliv hjemme og brug det fornuftigt og stille spørgsmål, hvis I mangler noget inspiration til, hvordan man kan komme i gang. Heller, jeg tænker på, at det kunne være spændende at høre dig tage, jeg ved godt, det kan blive abstrakt,
Men når du får en idé til noget, virker det til, at det både kan blive til et bog, det kan også blive til musik, det kan i virkeligheden også blive til en godnathistorie eller en film. Hvad sker der i det forløb, hvor du pludselig begynder at tænke noget, og det begynder at summe? Er det ned til tastaturet at skrive, eller hvordan planter det sig? Altså nogle gange, så kommer der jo nærmest nogle mennesker på besøg, som sidder på ens skulder og snakker. Og så bliver de, nogle gange så, det kan også være, for eksempel, jeg lavede en film, der hedder Se min kjole, og der vågnede jeg om natten, og så med den børnesang, der hedder Se min kjole, på læben, og så tænkte jeg, skal lave en film, der hedder Se min kjole. Og så kunne jeg, så var der nogle piger, der sådan ligesom kom gående, ligesom du ved, de der elefanter, der kommer marcherende hen af edderkoppens svinespind, så kom der sådan nogle piger gående, og jeg kunne se, at der var i hvert fald en af dem, hun havde sådan noget mørkt kort hår, og der var en, der havde nogle bestemte ar, og der var en, der var vred, og der var en, der var mor, og sådan noget. Og så begynder de stille og roligt og sådan materialisere sig ud af ingenting. Og så kan det godt være, når man begynder at skrive det ned, at det så, nej, det var faktisk hende med arne, det var faktisk også hende med pagehåret. Og så begynder man jo også selv at finde på ting. Men nogle gange, man må godt finde på. Du kender godt, når man tænker, når man ser et eller andet, og tænker, det der, det er noget, det er hittepåsomt. Det er noget, nogen har fundet på. Kender du ikke også det? Jo, når man ser en tv-serie, og folk hedder et navn, hvor man kan høre, det er der ikke nogen, der hedder. Ja. Det passer ikke, det der. Ja. Det passer ikke, det navn. Og så får jeg det sådan, også nogle gange sådan, så passer det andet heller ikke. Der er nogle navne, der ikke passer. Der er også nogle situationer, der ikke passer, fordi dem er der bare nogen, der har fundet på. De bedste film, de bedste bøger, de bedste sange, det er, bliver det sådan lidt gøjleragtigt måske, men det tror jeg er noget, man henter ned på en eller anden måde, at hvor man bare er en kanal. Ja. Og så kan det godt være, at de her mennesker kommer gående op på din skulder eller på din dyne, og så skal du sådan ligesom have en lup frem og finde ud af, hvad er deres indbyrdes relation, og så begynder de at tale, og så kan du godt selv bestemme, hvad for nogle rum de skal være i, fordi det er dig, der er filminstruktøren. Men for eksempel så, jeg skrev en børnebog på et tidspunkt, der hed Snitten og Kis, eller to, for eksempel, to for, faktisk, og det var meget selvfølgelig inspireret af min egen relation til min datter, men så var det også fordi, at jeg havde et sommerhus på et tidspunkt op ved Rudolf Tegner Museet, og så kunne det bare være sjovt, hvis der boede nogen inde i det museum. Og tænk, hvis der nu boede en mor og en lille dreng, som havde et lidt vanskeligt forhold. Og så begynder det hele bare sådan at dukke op, og så lige pludselig så har man en lille dreng, der råber nogle ord, og så kan man sådan nogenlunde regne ud, hvordan moren vil reagere. Så det kan komme ud på alle mulige måder. Ja. Jeg tror bare, det vigtigste det er, at man tillader, at man ikke censurerer sig selv. Altså det vil jeg altid sige til folk, altså, og til unge mennesker, som vil sige, godt kan lide at skrive, så skriv. Hvis man godt kan lide at lave film, så lav film med telefonen, og så sidder klippen på computeren. Bare gør det, fordi der er jo ikke på den måde, selvfølgelig er der masser af regler, men dem kan man bare bryde, og så opfinder man et nyt sprog. Men man skal ikke være så bange for, at det kan jeg nok ikke, for det kan man godt. Og så hvis man har idéer, som bliver ved med at trænge sig på, så er det nok fordi, at man har fået den opgave, at man skal formidle dem til andre mennesker. For ellers ville Gud have sendt dem til nogle andre. Ja. Jeg tror faktisk, at man har en forpligtelse, hvis man vågner med en sang på læben, så er det fordi, den skal synges. Så er det ikke noget med, jeg synger ikke godt nok, eller der er garanteret nogen, der er bedre end mig. Nej, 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 bare syng den. Så ring til nogen, der kan spille guitar, hvis du ikke selv kan, og så laver de nogle akkorder, og så er der en, der siger, gud, det, man kunne godt lægge sådan lidt bossa-rytme under, og så lige pludselig, så har vi et hit. Eller ikke et hit, det behøver ikke at blive et hit, det er ligegyldigt. Men vi har i hvert fald en dejlig sang. Altså, når du så møder en periode, jeg tænker, den her periode, vi er i lige nu med de næste par uger, hvor vi ikke rigtig ved, hvad der sker, er for mange en periode, hvor man godt kan miste alt stimulans og inspiration, fordi gardinerne bliver rullet for, og vi må ingenting, og man er også en lille smule ængstelig. Ja. Hvad gør du i sådan en periode for at mobilisere dig selv kreativt? Er der en zone, du kan træde ind i, og hvordan gør du det? Ja, og, altså jeg vil sige, så planlægger jeg sådan, fordi jeg skulle jo også holde en masse foredrag, og alting er aflyst, og jeg går rundt herude på landet, så kigger jeg lidt ud på himlen. Ja. Og så kigger jeg på min datter, fordi hende jeg hentet herud, fordi jeg tænkte, hun skulle ikke gå rundt ind i byen og blive smittet. Så hun kunne komme herud og sådan noget. Men så tænker jeg også, det der, det gør altså heller ikke noget, at vi lige får tømt vores hjerner. Altså helt tømt, er ligesom når man bruger resten af tandpastaen og spiser op.
Fordi så er der plads til, at der lige pludselig kan komme alle mulige tanker og idéer. Og jeg tror, selvom det er en rigtig træls periode, vi er igennem, så tror jeg altså, at vi kommer ud af det her som bedre mennesker, og som et bedre samfund, og som en bedre verden, fordi der sidder en masse mennesker lige nu, og tænker og får idéer, og der er nogen, der er i gang med at udvikle en vaccine, og der er nogen, der er i gang med at lave hjælpepakker, og der er nogen, der er i gang med at finde ud af, hvordan kan man lave et beredskab på sygehus. Altså, der bliver tænkt så mange tanker nu, og der bliver også tænkt, der bliver skabt på bagsiden og sådan noget her, der kommer der til at blive skabt en masse kunst og musik og film og bøger, og der bliver bare skabt, vi har nogle samtaler med hinanden, som vi ikke ville have haft ellers, og der er også en masse mennesker, der går rundt og lige pludselig tænker, gud, hvor har vi dog egentlig haft et privilegeret liv? Hvor er vi heldige, at vi bor i et samfund, hvor der faktisk er ret meget styr på det? Altså, er vi sådan ligesom, vores tilværelse er oppe og sådan at vende? Nu er det ikke fordi, jeg skal sige, at jeg synes, det er godt, at det her er sket, for det er overhovedet ikke det, jeg siger. Men forstår, hvad du mener. Vi skal nok ende med alle sammen at blive klogere af det her. Og jeg tror, at hvis det nu er, at man sidder og tænker, jeg kan ikke... nu har jeg læst alle bøgerne i reolen, og jeg har set alt på Netflix og så videre, og jeg kan ikke sidde og skype med mine venner, fordi nettet det er også blevet så langsomt og så videre, fordi alle sidder og bruger det og så videre. Men så må man godt sidde og bare og tømme sit hoved for tanker. Helt. Altså, så kommer der alle mulige tanker. Men så sender man dem væk, og så på et tidspunkt, så kan man lave helt tomt. Og så får man lige renset sin hjerne. Og så er der plads til nogle nye, gode, kreative tanker. Så jeg tror, vi skal... Jeg ved godt, det er nemt nok for mig at sige, at jeg er 57. Jeg ved godt, at når man er 16, så vil man bare, især en fredag aften, så vil man bare ud og ryste med tingene. Det forstår jeg også godt. Og så må I... Altså, jeg forstår det godt. Jeg synes også, det er kedeligt. Jeg synes også kedeligt. Men ved I hvad? Altså, jeg der er unge. Altså, det kommer jo tilbage. Vores liv kommer tilbage. Og så skal der bare danses lidt ekstra, og kysses, og hvad man nu skal, som man ikke må nu. I hvert fald ikke med fremmede. Eller altså, ikke engang med nogen, man kender. Man må jo ikke engang kysse med nogen, man kender. Nej. Men jeg tror ikke, det er så farligt. Jeg tror ikke, det er så farligt, hvis det bare er et par uger, eller fire. Altså, og til de unge, der så kommer ud på den anden, for man kan sige, det gode er jo, hvis man kan formå at sætte sig ned og prøve at slukke telefonen i et øjeblik, og læse en dårlig bog også, og sige, hold kæft, den var dårlig, men jeg brugte 6 timer på den. Nu lægger jeg den væk, og så laver jeg en spaghetti bolognese lige om lidt. Ja. Når du så på et tidspunkt er over det, er der jo mange unge i dag, der er ramt af den der stress over, hvad man skal med sit liv, ikke, fordi der er så mange muligheder og veje at gå. Og det, du siger, er jo i virkeligheden, at du ikke i et ret langt stykke tid faktisk ikke anede, hvad du lige skulle, og det lød ikke engang. Det lød næsten ikke engang på dig, som om, at det var drømme. Det var mere en tanke om, at det kunne da godt være, at det var det her, jeg skulle være, før der egentlig opstod en drøm. Ja. Jeg vil sige, at altså, det er jo lidt ligesom, når man kommer ind i en slikbutik, og man bare må tage lige, hvad man vil have, så kommer man nogle gange bare ud med en pakke gejol, ikke? Fordi det bliver for uoverskueligt på en eller anden måde. Ja. Og sådan forstår jeg også godt det der med, at når der er så mange muligheder, der er virkelig mange muligheder, når man er ung. Jeg tror stadigvæk, og uanset hvad ens forældre siger, og uanset hvad politikerne siger, fordi nogle gange, altså nu på et tidspunkt sagde de i hvert fald, at man skulle skynde sig og komme i gang med en uddannelse og gøre den færdig på normeret tid og sådan noget. Det tror jeg, det har vi sluppet lidt nu, ikke? Det ville heller aldrig være min anbefaling. Jeg tror, man må godt mærke efter, hvad der er rigtigt, og man må også godt skifte, hvis man har valgt noget forkert. Og så det der med, at det ved jeg ikke, om forældre stadigvæk siger til børn og unge, det der med, at man skal i hvert fald tage en uddannelse, hvor man er sikker på, at man har noget at falde tilbage på. Det er et gammelt udtryk, der. Man har noget at falde tilbage på. Så hvis det et eller andet ikke lykkes, man for eksempel vil være kunstner, så kan du blive sygeplejerske, så har du noget at falde tilbage på. Men jeg synes ikke, at vores ambition i verden skal være at falde tilbage. Så jeg synes, at hvis man kan mærke, at der er et eller andet, man virkelig gerne vil, så må man gå efter den drøm. Med fare for, at det ikke lykkes. Men nogle gange, så kan man jo også drømme om et eller andet. Ligesom jeg gerne ville stå inde på Det Kongelige Teater i en stor, fin kjole. Men så endte jeg med at blive filminstruktør. Det anede jeg ikke. Da jeg var 15, jeg anede ikke, at jeg skulle blive filminstruktør. Og da jeg gik i gymnasiet, jeg anede ikke, at jeg skulle blive forfatter. Jeg fik virkelig ikke særlig gode karakterer i skriftlig dansk. Virkelig ikke gode karakterer i skriftlig. Heller ikke nogen af de andre fag. Men altså, så... at det der med, at det der er omkring til næste hjørne, eller når man går på en strand, hvad er der rundt om pynten, det ved vi ikke. Men gå derhen og se.
Og lad være med at tænke, når man er et ung menneske, lad være med at tænke, når jeg må hellere gøre, når de andre gør, de andre går i gymnasiet. Jeg kan virkelig godt lide at arbejde med træ. Hvis du godt kan lide at arbejde med træ, så skal du da ikke gå i gymnasiet, så skal du gå på sådan en produktionsskole og blive tømmer. Ja. Ikke? Det er da det fedeste i verden. Men det der med, at man gør det samme som de andre. Prøv at mærke, hvad der er inde i dig, og hvad der kilder, og hver gang du ser film om nogen, der er ude at fange haletusser, så tænker du, ej, det er simpelthen, jeg elsker at være ude i naturen. Så kan det være, at du skulle være biolog, eller biologilærer, eller arbejde i zoologisk have, jeg ved det ikke, men hvis der er et eller andet, bliver ved med at kilde, så er det nok det, man skal. Jeg tror, vi har alle sammen fået nogle forskellige gaver, fordi at det vi skal udvikle. Så det der med, kender du ikke sådan nogle mennesker, der har et job, hvor de hader det, og de går derhen under protest hver dag? Ikke nu, men nu går de jo bare rundt derhjemme. Ja. Men ellers under protest. Og jeg tænker nogle gange på, hvis man får et job, hvis man nu ikke kan lide børn, skal man ikke være skolelærer. Og hvis man ikke kan lide at sidde, jeg er for eksempel ikke særlig god til tal, så jeg ville ikke have det godt på et revisorkontor. Men jeg er gift med en, som bliver simpelthen så glad, når han ser nogle tal. Han elsker tal. Så han skal selvfølgelig lave et eller andet med tal. Og hvis der er et eller andet, som vi virkelig godt kan lide, så er det nok det, vi skal. Fordi det er nok det, der er meningen med os. Og hvis man har et job, som man ikke bryder sig om, så spærrer man det. For der sidder en fyr lige derovre, som ville synes, at det job, man sidder og hader, det vil han ville synes, det var det fedeste job i verden. Så er det jo ham, der skal have det. Så vi må ikke spærre. Vi må ikke spærre noget. Ligesom man må heller ikke spærre en kæreste, du ved. Altså, hvis man har en kæreste, man tænker, ah, det er ikke lige nah. Men altså, det er også bedre end ikke at have en kæreste. Det må man ikke. Man må ikke spærre en kæreste, mens man går og venter på, at den derovre bliver ledet. Det må man ikke. Det tager man. Man må ikke spærre noget for andre mennesker. Så skal man give det videre. Det virker til, at folk er en, det vælter op med hjertet, så det er på betydet lytter. Okay, prøv at høre, Hella. Til alle jer, der først skal tune ind, mit navn er Jonas Risvig, og jeg laver film til daglig, og lige nu sidder jeg og taler med Hella Jupe, og vi taler om at bruge tiden derhjemme kreativt, og vi kunne tale rigtig meget om det der med at være, det vil jeg jo helst høre om, eller det der med at være instruktør, men jeg kan næsten fornemme på folk, at det kunne også være spændende at høre dit blik på det her med, at man jo i alle henseender i ens liv kan bruge det der med at udfolde sig kreativt. Altså det med, man behøver jo ikke sætte sig ned og skrive en novelle, som skal udgives. Man kan også bare skrive en novelle og pakke den i skuffen eller læse det op for en ven. Der er vel mange steder ud, hvor man kan bruge det at lære og stimulere sig selv kreativt, uanset hvor du arbejder henne. Jamen man kan være kreativ i alt. Man kan være kreativ, hvis man arbejder med børn, eller hvis man arbejder i en forretning med strikkegarn, eller hvis man også hvis man arbejder på et kontor, eller hvis man er sygeplejerske. Altså man kan være kreativ, fordi at være kreativ, det er en måde at tænke på, som er, og det behøver ikke være noget med, at det her vi skal gøre det her hurtigere, eller men at gøre det på en mere hensigtsmæssig måde, eller smartere, eller kunne det ikke være sjovt, hvis du, fordi så kunne vi nøjes med, og så havde vi mere tid til det her. Det er jo også at være kreativ, så man kan jo være kreativ i alle mulige sammenhænge. Man kan også være kreativ i den måde, man er en familie på. Altså hvis man opdager, at hvorfor vi alle sammen keder af det hele tiden, hvorfor skændes vi alle sammen om morgenen, og børnene, og der er ikke nogen, der vil op, og alle smikker med dørene, og sådan så kan vi, jamen det er fordi, det der med at smøre madpakker, det er bare det kedeligste i hele verden. Jamen, skal vi så ikke lave det til noget hyggeligt? Så smører vi madpakker om aftenen, så sidder vi rundt om bordet, og så laver vi, gud, nå, så man kan også gøre sådan der med rødbeden, og nej, gud, og se, hvad jeg har skåret ud i guld, og sådan, så børnene lige pludselig synes, at det er noget sjovt, og så bliver det et fællesskab. Man kan være kreativ omkring alting i verden. Man kan også faktisk være kreativ, når man vasker tøj. Selvom det ikke lyder så spændende. Men det ved jeg alt om, fordi så sorterer man tøjet på en bestemt måde, og så tænker man, hvis jeg vasker lige den der sammen der, så kan den hænge der, så kan jeg stryge det der, mens det der tumbler. Man kan være kreativ med alting. Og være kreativ, det er en måde at være i verden på. Ja. Alle mennesker er kreative. Der er bare nogle mennesker, der tror, at det alt sammen har noget med at skabe kunst at gøre. Det har det ikke. Det kan have med alt muligt at gøre. Der er også nogle mennesker, der opfinder et eller andet, nu gør jeg lige sådan noget, jeg synes, et hårdt her. De mennesker, der har opfundet de her teknologier, som vi sidder og betjener sig nu, de er jo også sindssygt kreative. Ikke? Altså, kreativitet er en måde at være i verden på. Det er tit at tænke, hvorfor er der ikke nogen, der har opfundet det? Jeg mangler sådan her, eller kunne det ikke være smartere, hvis vi... Det er også at være kreativ. Vi er alle sammen kreative. Jeg tænker heller, når du sidder med for eksempel en bog, eller en
et sidste cut på en film eller en idé, som du skal finde ud af, om du skal rykke videre med. Du virker jo enormt selvkørende og virker som en, der næsten kan klare det hele i forhold til dit eget virke som kunstner. Hvem bruger du til at krydse af, hvornår noget er, hvor det skal være? Jeg tænker, man kan godt nogle gange løbe ind i den der dør, hvor man er sådan, jeg ved ikke, om den er færdig, den her bog. Jeg aner ikke, om jeg er der, hvor den skal være. Hvem har du tæt ved dig, som du hjælper med at krydse af? Altså, jeg har jo nogle meget tætte venner. Som ikke er nødvendigvis specielt kreativ på den måde i forhold til det. Jeg har selvfølgelig også nogen, der skriver. Jeg har en veninde, som er forfatterinde, som jeg vil vise noget til. Og så har jeg også en rigtig god ven, men han er jurist, og ham vil jeg også altid bede om at læse noget, fordi han kender mig så godt, så han ved, så jeg vil, han ville altid kunne se, hvis jeg havde, han ville kunne sige, hvis jeg havde formuleret noget forkert, eller så ville han sige, det her, det er ikke det, du mener. Mener du ikke i virkeligheden sådan og sådan? Jeg har måske sådan 4-5, altså omkring en film, der er det jo altid noget andet, det ved du også selv, det der med, så sidder der en producer, der sidder en klipper, og nogle gange så bliver man også presset lidt, og der er det igen det der med, nogle gange ved man bare, nej, for det skal være sådan her, og så siger de, om kan man ikke klippe det der ud, eller skal vi ikke gå ind i nogle nærbilleder, og så siger vi, nej, fordi vi skal være ude i det store billede, hvor de sidder nede på badebroen med ryggen til kameraet, og så kan vi høre, hvad de siger, helt tæt. Men vi skal se dem langt fra, fordi den måde, han er ved at lægge armen om hendes skulder, og det kan vi se, at han tager sig sammen. Hun ved det ikke, hun kan ikke se, men vi kan se hans arm, den sådan kører lidt og tager tilløb. Det er så rørende i det billede, og så er der nogen, der siger, skal vi ikke ind i et nærbillede der, hvor... Og så siger vi, nej, vi skal ej. Og så er der nogen, der siger, det tror jeg er en god idé, men det er nærbillede, og så siger man... Så må man nogle gange godt sige nej, fordi jeg siger det. Ligesom man jo også nogle gange kommer til over for små børn. Fordi jeg siger det, fordi jeg ved det. Og så siger de, hvor ved du det fra? Og så må man nogle gange godt sige, det ved jeg, fordi jeg ved det. Fordi det kan jeg mærke. Og fordi at jeg har en streng op til universet, og jeg kan mærke, at det her, det er sandt. Og det kan godt være, at det kun er sandt for mig. Men det bliver nødt til at være min sandhed, fordi det er mig, der afsender det her. Og det kan godt være, at nogle andre ville synes, at vi skulle ind i nogle helt tætte nærbilleder, og hvor hun har en lille tåre, der på vej ned. Og så, det kunne man også gøre. Men det er bare ikke den film, du er i gang med at lave. Den, der skal vi se billedet oppe fra bakken ned på badebroen. Og sådan er det. Har det i de situationer, hvor du faktisk har været i et rum, hvor for eksempel det der med at træde ind i klipperum, hvor man ikke ved, hvordan man betjener knapperne, og måske ikke lige, altså når man måske siger, at det er noget, jeg har kunne mærke, at det er sådan, at det skal være. Har du brugt den der, er det den der kilden i maven, du beskrev tidligere, som har fået til at tro på, jamen selvom jeg ikke har faglighed måske til at vide præcis, hvordan vi lige klipper her, så har jeg en følelse, jeg tør at gå med. Ja, og ved du hvad, jeg vil sige, den følelse, i forhold til da jeg var ung, hvor jeg var meget mere usikker på mig selv, jeg havde alligevel en idé om, at nogle ting var rigtige, men jeg var lettere at vælte af pinden. Og nu har jeg sådan en følelse af, jamen det bliver nødt til at være lige præcis sådan her, for det ved jeg. Og det kan jeg mærke, og jeg tvivler ikke. Og så kan det godt være, at der er nogen, der siger, men hvis du tager den der væk og gør sådan der, så bliver det meget mere, så kommer der mange flere mennesker i biografen, eller du kan sælge mange flere bøger, eller der er mange flere, der kan lide dig, eller du vil få bedre anmeldelser. Og så vil jeg stadigvæk sige, nej, for det skal være sådan her. Og så tager jeg til gengæld også selv ansvaret. Så altså, hvis der er nogen, der synes, det var noget værd bras, ja, men det er... så vil du sikkert heller ikke gide at sidde ved siden af mig til en fest. Fordi det her, det er det, jeg mener i verden. Og der tror jeg bare, det er det dejlige ved at blive gammel nogle gange. Det er, at man bliver mere og mere sådan... Jamen, jeg tænker på alle de gange, hvor jeg har siddet og været usikker, og så er der nogen, der siger, at vi skal lige klippe det der væk, eller vi skal gøre sådan noget. Så bag, så sidder jeg til premieren, så sidder jeg og tænker, nej, det skulle vi ikke. Men jeg skulle have stået fast. Eller hvis der er nogen, der overtalte en til en eller anden lidt for pangfarvet plakat, eller et eller andet, hvor man tænker bagefter, hvorfor lyttede jeg ikke til min indre stemme? Fordi, hvad har vi ellers at lytte til? Ja, vi har alt muligt andet at lytte til, men det er den der stemme, man har, som er ens intuition, den bliver man simpelthen nødt til at være bedste venner med, fordi den bliver vim, og den råber højere og højere. Og hvis man ignorerer den, så til sidst, så står den bare med kæmpe signalflag og råber ind i ansigtet. Ikke? Altså man kan lige så godt bare forlige sig med den, fordi det er den, man er. Hella, tusind tak, fordi at du havde lyst til at blive hjemme sammen med os alle sammen. Og tusind tak til alle jer, der har kigget med. Prøv at høre, jeg har lært så meget i
de her 35 minutter, og det ved jeg, at alle andre derude også har. Heller, der er mange, inklusive mig selv, som går og begynder at drømme lidt mere, når vi lytter til dig. Hvad går du og drømmer om? Åh, hvad drømmer jeg om? Jeg drømmer selvfølgelig om, at det her det er overstået, og vi kommer ud på en god måde. Og så har jeg altså nogle rejsedrømme, tror jeg. Jeg vil virkelig gerne rejse til New Zealand. Det kunne jeg godt tænke mig. Jeg ved godt, jeg kan måske komme til at ride på en val. Jeg så en film, kan du huske den film med hende pige, der rider på valen? Kan jeg ikke huske, hvad den hedder? En maori pige, der rider på en val. Åh, det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Men ellers så drømmer jeg nok meget om sådan noget med... det må jeg ikke sige. Drømmer jeg også om, at jeg på et tidspunkt skal have nogle børnebørn. det er tageligt sagt. Nej, det må man godt sige herinde. Det gør jeg, som skal tulle rundt, og som jeg skal lære forskellige ting, og lave trylledej til. Og det er herinde, i en stor dag også. Ja. Prøv at høre, jeg drømmer om mange ting. Jeg har også en film ind i hovedet, jeg skal lave. Vi glæder os til at se alt, hvad du ender med at lave. Tusind tak igen, Hella, for at være med. Ja, tak skal du have. Tusind tak. Og tak til alle, der er med. I skal blive hjemme. Vi ses snart igen. Hej.